Og derfor har jeg ikke lyst til at bruge 15 millioner kroner på et nyt ungdomshus. Jeg synes, det er ærligt og redeligt overfor jer at sige. Så jeg har sgu ikke noget at gå ned, mand. Så det var også derfor, det var en stor ære at være her, mand. Det kan være den sidste gang, jeg er her. Det er meget vildt. Men timen er kommet på her, mand. Altså... Ja, det som jeg egentlig havde tænkt lidt med det var at finde lidt nærmere ud af, hvad en artikel kunne handle om. Jamen, nu vi snakker om det, hvad ville der så blive af sådan nogen som jeg, hvis I ikke havde ungdomshuset? Jeg vil sidde derhjemme hver eneste fucking dag og være super ked af det. Fordi jeg er hernede hver dag. Der er ikke andre steder, jeg gider til hen. Fordi det her er det eneste sted, jeg har oplevet, hvor man ikke føler sig som en freak. Altså. Og den oplevelse, tror jeg, der er mange, der har. Og hvis det her hus, det ikke er her, så bliver det virkelig svært at finde sådan nogle steder i Danmark, altså. Du er godt klar over, at det kommer til at lyde kanonåndssvagt, ikke også? Yes, det er det, vi går efter. Okay, godt nok. Okay, måske skal du kigge på mig. Det er så fedt, det der. Det er sgu godt. Kan du råbe det? Hej så med. Landsretten har stadfæstet byrettens dom i dag. Ja, det er super. Hej. Landsretten har stadfæstet byrettens dom i dag. Men lige meget hvad, så bliver vi huset. Vi vil stadig gerne indgå i forhandlinger. Hvis ikke andre ønsker en politisk løsning, er en konfrontation dog uundgåelig. De unge skal ud af ungdomshuset på Jagtvejen i København. Det blev i dag afgjort i landsretten. Dermed har ejerne af ungdomshuset, frimenigheden Faderhuset, vundet brugsretten til huset. Niels Fried, hvad er situationen ved ungdomshuset her til aften? Situationen er temmelig spændt her efter mørket er faldet på. Det er som om, at ungdomshuset er blevet en svamp for alskens ungdomsgrupperinger her på Nørrebro. Så selvom talsmændene for ungdomshuset ikke ønsker en konfrontation, ja, så er det spørgsmålet, hvor meget de kan styre situationen. Mere dramatiske mennesker vil måske sige stilhed før stormen. Er det godt? Det er ikke det ikke eller nej, men det er måske lige sådan pandehår sidder ret højt oppe. Ligner det, at det er rigtigt? På en måde nej, fordi du har så lyst et ansigt. Jeg synes, jeg ligner Amalie lidt. Amalie har også på.
Som bøsse har jeg tit oplevet at være åben omkring min seksualitet, og så oplever at folk reagerer på det negativt. Men inde i ungdomshuset, der er det helt anderledes omkring de der ting. Og på den måde så fandt jeg bare lynhurtigt ud af, at ungdomshuset det var det sted, hvor jeg kunne være præcis den person, som jeg er. Københavns Kommune har givet os ungdomshuset i 82. Og på en eller anden måde, så er det jo ligesom at vise, at der skal også være plads til dem, der falder uden for alle andre steder. Lige nu ser det så ud til, at dem, der bestemmer i byen, har besluttet sig for, at nu er det ikke nødvendigt længere. Men uanset hvad jeg mener om de beslutninger, de tager, så har jeg en forventning om, at vi finder en løsning, at vi taler om det, og vi har et sprog, vi kan bruge. Altså. Det tror jeg, vi skal bruge. Weekenden 22. til 24. Er der nogen, der vil gennemgå, hvad der sker? Fra start af, så starter det vel med den der demo. Vi skal have en gruppe til at være på siden af vognen, og så skal vi have en forkæde. Hvor mange skal vi være? Cirka 8 stykker. Overnatning og sådan noget, er der kommet styr på det? Hvis vi regner med, at de ikke kommer 80 fra Holland, og der kommer 120 fra Kiel, så har vi sovepladser nok, fordi vi har lukket Kapelvejen. Vi kommer fra ungdomshusets mandagsmøde. Vi vil bare godt lige kort ridse op, hvad de strategiske planer er, så at I kan have det i baghovedet, når I går ud og laver aktioner. Og det er primært, at ungdomshuset har en officiel linje, der hedder, at vi ikke bruger militante aktioner, og at vi ikke smadrer og hærger osv., før det bliver et forsvar, det vil sige før politiet står og banker på døren. Det jo handler om, det er, at vi har været i gang med nogle forhandlinger med politikere, og de forhandlinger er en demokratisk proces, som vi har indvilliget i at gå ind i, fordi vi godt ved, at det ikke er særlig fedt, hvis vi udelukkende kæmper militant imod politiet. Så lovede jeg at sige, at alle skal komme til den her demonstration på lørdag, og det er meget vigtigt, at den er fredelig. Det er en bred demonstration, og det er meningen, at vi skal vise, hvor mange mennesker, der støtter ungdomshuset. Nu skal du høre, hvem de kalder for de unge. For avisen i morgen har skide baller til de unge. Der står, at nu i går var der krabeller med de unge. Ordensmagten havde det til krabeller med de unge. Men der står ikke, hvorfor fanden er så mange af selve lave ramme. For Københavns Kommune bliver regningen meget større. Vi skal tage ansvar for de festlige aktiviteter, og vi tager også ansvar for, hvad der må blive af bataljer med politiet. Det er ikke i vores interesse, at der skal blive bataljer med politiet, og der bliver heller ikke nogen bataljer, medmindre politiet starter. Come on now, boss, to arrest everybody in the group up there! We gotta do something! Og så en trussel udgør hun for jer! Der får I risikotillæg for at tage uskyldige mennesker! Hvad sker der, mand? Hvad får I? Hvad får I for at lægge en lille svin? Nu går op med de her tortier, så går op langs siden, så holder I dem. Vi har det der, op langs siden, og så på den anden. Kom på højre side. Man holder hele, man holder hele. 41! I bund og grund hele den der parole om, vi bestemmer selv, hvornår vi vil slås, er jo rigtig fed. Problemet er jo bare, når vi ikke er i stand til at styre det selv. Fordi en ting er, at vi kan sige, at vi bestemmer selv, hvornår vi vil slås, men når politiet angriber, så er det rent faktisk ikke os selv, der bestemmer det. Men så kan vi så bestemme, at vi vil forsvare os, og vi sætter os ned for tæsk. Og der har det sådan, vi kan ikke bede
folk til vores demonstrationer om. I sådan en situation, hvor politiet angriber, at så skal de sætte sig ned og få tæsk. Hele sådan den der riot, altså den der revolutionsromantik, den er, altså, den tid er slut. Altså, det eneste, der fungerer med den, det eneste formål, den har nu, det er, at den er sådan en ventil, der lukker op for folks vrede og frustrationer, og så kan man slås med politiet og så videre. Men i virkeligheden så kommer det tit til at fungere kontrarevolutionært, fordi at al den vrede, man har mod en hel masse ting, den lukker man ud mod politiet, som slet ikke er dem, man egentlig er vred på. Ja. Jamen, jeg synes bare ikke, det er helt rigtigt, fordi vi kan ikke løbe fra vores historie. Altså, da bevægelsen opstod og ville have et ungdomshus og ansøgte om det på fuldstændig normal vis, så blev de jo bare ignoreret. De fik jo ikke noget før, de sagde, prøv lige her, vi mener faktisk noget med det her krav. Nu tager vi bare et tomt hus i brug. Så begyndte de at få tæsk af panserne, så fik de tåregas. Og så på den tidspunkt begyndte de at forsvare sig. Og det var derfor, man fik huset. Og så kan det godt være, at vi alle sammen i virkeligheden helst ikke vil have, at den der konfrontation kommer. Men vi er nødt til at forholde os til, at det her hus var bare aldrig nogensinde blevet til noget, hvis det ikke havde været for den kamp. Og så kommer det dagsaktuelle, det var samme aften, at Nørrebro gik op i vold. Det vil godt have lov at advare, der kommer nogle ret uhyggelige billeder. Punkeren og betjenten. Og det gider vi ikke se mere. Når jeg er i Jylland hjem, hvor jeg kommer fra, og det er bare sådan en lille flække, hvor alle ligner hinanden, og hvor det er totalt virkelig røvsygt, altså. Og så er folk sådan, hvorfor kan du ikke bare lade dem leve, som de vil leve, og hvorfor kan du ikke bare lade dem, altså det er jo sådan, de har valgt at bygge den her by op, og de vil gerne have en by, hvor der ikke er noget graffiti, og hvor alting ser pænt og ordentligt ud, og hvor alle ligner hinanden. Men da jeg boede der havde jeg ikke valgt det. Og jeg ville ønske, at det var helt anderledes. Og jeg ville ønske, at der var bare en lille bitte gnist af noget, der var anderledes, som jeg kunne forholde mig til. Men det var der ikke. Altså, der var bare totalt dødt, hvis man ikke var ligesom flertallet. Det har jo altid været typisk for homoseksuelle, for eksempel, at de flytter til store byer. Eller folk, som på en eller anden måde ikke ganske enkelt ikke passer ind i mængden. De flytter til store byer. Hvorfor gør de det? Det er fordi, der er sådan nogle steder som Ungdomshuset. Hvis der alligevel kun er det samme inde i København, som der er i Herning, hvorfor fanden skulle folk så flytte? Og så kan det jo flytte nok så meget til København, men du bliver ved med at være ensom og ulykkelig. Den fond, som vil købe Ungdomshuset på Nørrebro tilbage til de unge, der bruger huset, trådte i dag frem. Der er etableret en fond, og vi har viljen til at købe huset fra Faderhuset, sådan at Ungdomshuset på Jagtvejen 69 kan fortsætte sine aktiviteter i et aftale med fondsbestyrelsen. Lige nu står vi rimelig stærkt. Vi har en fond bag os, og vi arbejder på nogle forskellige løsninger af juridisk karakter. Og derfor er det vigtigt, at vi stadigvæk har politikernes goodwill osv. Som sagt er det stort set kun Faderhuset, som er imod, at vi skal blive herinde. Og hvis vi kan overtale dem til at sælge til den her fond, så er huset sådan set reddet. Og det er jo altså ikke ulovligt at ringe ud til dem og snakke med dem. Og det behøver man ikke at sige som en trussel. Man behøver ikke at ringe op og sige, vi flår knæskallerne ud på jer, hvis I flytter ind i vores hus. Men man kan godt ringe derud og sige, at man er bekymret for dem eller et eller andet.
eller hvad man nu vil, ikke? Så har vi prøvet at køre nogle kampagner, sådan lidt i det små, hvor vi har prøvet at ringe meget til dem og tage ud og besøge dem osv. Og vi har fået aflyst alle deres gudstjenester den sidste 1,5 måned, og vi har fået lukket deres telefoner flere gange. Vi har lige fået i dag, har de skrevet på deres hjemmeside, at de begynder at holde offentlige gudstjenester igen. Og det er jo selvfølgelig en helt klar opfordring til os, til at tage ud og besøge dem ude i Rødovre på søndag. Og som vi snakker om på sidste stormøde også, det er vigtigt, at de her ting, for de der gudstjenester osv., at det er fredeligt. Kommer der en til? Må se, lige hernede er jeg vokset op. Det er den sejeste hun i hele verden. Hun er så sød. Det ligner lort, mand. Det er politiet! Sæt jer ned! Klokken er nu 10 minutter i 2, og I er alle sammen anholdt! Sæt jer ned! Sæt jer ned nu! Sæt jer! Sæt jer træ! Hold dig sammen! Nu! Hvem er I sætter hernede, hvor? Hvem er der? Lad nu være, hvad der er! Hvad er det, jeg har? Lad nu være, mand! Så er det ikke en løg i hånden på den der! Lad nu være! Den næste, der løber, bliver slået i kortet! Forstår I nu? Hallo, hvad fanden laver I fucking fascistsvin? I kan sgu da ikke tage små folk på den måde! Hold nu din kæft, det er ikke din kæreste, der ligger der og ikke kan bevæge sig! Det er normal politik, at man ikke forhandler med terrorister, da det kun opmuntrer til mere terrorisme. Som ejere af huset vælger vi derfor at stå fast. Det er nu 3. gang, at vi må meddele, at ejendommen stadig ikke er til salg, uanset prisen. Som vi her hørte, baner Faderhusets nej til at sælge ungdomshuset vejen for gadekampe på Nørrebro. Volden er rykket nærmere, og bydelens borgere frygter det værste. De unge har svoret, at de ikke forlader huset frivilligt, og unge autonomer i Byen den ligger og ulmer, den ligger bare og bobler og syder, som sådan en vulkan, der er klar til at springe i luften. Og alle går og venter, og alle går og har det sådan, fuck man, hvornår eksploderer det, hvad der kommer der til at ske. Men der er sådan et helle i den her by, hvor det ikke koger en skid, altså. Hvor de bare sidder stille og roligt iskoldt, og det er inde på Rådhuset. Og så sidder de bare og holder sig førende og lader som om der ikke sker noget som helst. Eller som om det ikke er noget, der rager dem. Det er sådan en kollektiv forståelse, der begynder at dukke op i vores miljø. At vi kan ikke snakke os fra det her, fordi dem vi prøver at snakke med, de gider ikke at snakke med os. Altså.
Og der begynder, altså om man kan lide det eller ej, så begynder der en eller anden oprustning. It's nice up here. Hvorfor kan fonden ikke finde et helt andet sted, hvor nogle af de aktiviteter kan foregå? Det ville da være en god løsning. Og vil kommunen gå ind og finde sådan et sted? Det er ikke kommunen, der skal finde det, fordi vi har ikke nogen forpligtelse over for de her unge i forhold til andre unge. Men der er jo altså noget, der tyder på nu, at de ikke har tænkt sig at fraflytte nogen på noget som helst tidspunkt. Hvad vil du gøre ved det? Jamen altså, jeg kan jo ikke gøre noget ved det, når det er sådan, at det er helt klart, at det ikke er deres hus. Det har gjort folk bange, at de har set sten på taget og flasker på taget og gasflasker på taget osv. Det gør folk enormt bange. Og så slår det mig, at hvis bare der er én politimand, der bliver lam eller dør af at få et eller andet i hovedet, så er den positive feedback, den er væk. Så jeg er klar over, at vi sidder i forskellige situationer i forhold til deres naboerne og ungerne, men derfor så er vi stadigvæk lige så bange for den her situation, og vi er lige så bange for, at den skal eskalere. Det er ikke noget, vi er glade for overhovedet. Vi håber jo et eller andet sted, at man vil vurdere, at den konfrontation er ligesom, den må undgås for enhver pris. Altså det er jo næsten det eneste mirakel, vi er tilbage at håbe på. For vi har jo ligesom kæmpet alt juridisk og i medierne, og vi har ligesom kæmpet på alle de baner, vi er blevet udfordret på, ikke? Og nu er der ligesom kun én tilbage. I den konflikt, så er der bare en god historie for, at man bliver fanget midt i det, selvom man ikke vil, altså. Altså, jeg kunne vildt godt tænke mig, at vi kan gøre et eller andet. Ja, men jeg har svært ved at finde ud af, hvad vi kan gøre, som vil berolige folk. Altså. Det vælger jeg at håbe, det vælger jeg at tro på. Men jeg bliver stadig bare nødt til at sige, fordi der er bekymringer, og folk har ytret bekymringer om det til møderne. Vi ved jo godt, alle de der problemer, I bringer op, altså vi er jo godt klar over, at de også er problemer. Ikke? Og det har jo også en sammenhæng med, at tiden er sådan meget, meget stresset for os lige i øjeblikket. Jo. Og det gør også, at huset er faktisk mere lukket, end det også plejer at være i virkeligheden. Men det er som om, man rykker lidt sammen, og man vender måske ryggen lidt mere til alle de andre. Ikke? Københavns Kommune har haft masser af muligheder for at løse konflikten, som Adam også siger, på en fredelig måde og på en politisk måde. Men de har hele tiden fravalgt det, de har hele tiden ignoreret de der muligheder. Og de har så ikke bare ignoreret de muligheder, de har haft, men de har faktisk også ignoreret de aftaler, de har lavet. Der er sådan en kvote for, hvor mange gange man oplever det, inden at man tænker, at deres system fungerer ikke. Det er ikke rigtigt, det de gør. Nu siger du deres system, men det er jo i virkeligheden vores system, ikke? Det er ikke mit system. Eller sådan.
ikke som det fungerer nu. Det er det ikke. Du lyder som en skuffet mand. Jeg er så sindssygt skuffet, altså. Det er virkelig. Der er ikke længere nogen, der vil arbejde for, at de unge i ungdomshuset kan få et nyt hus. Fonden Jagtvej 69 opgiver nu at løse konflikten. Det sker efter, at politikerne på Københavns Rådhus har afvist at tage et ansvar i sagen. Nu, mens vi står her, sidder politikerne inde på Rådhuset. Fonden kan ikke gøre mere nu. Og med lige så usvigelig sikkerhed, som at en boomerang kommer tilbage til afsenderen, er sagen derfor igen landet på politikernes bord. Politikerne har jo netop ungdomshuset på dagsordenen på det møde, der er i gang. Hvad er det, politikerne har diskuteret? Der er blevet fremsat 4 forslag her i aften. Et, der gik på, at Københavns Kommune skulle fremsætte tilbagekøbstilbud af ungdomshuset. Et andet gik på, at kommunen skulle påtage sig en mæglerrolle mellem parterne. Og et tredje gik på, at man skulle udarbejde en bevaringsplan for adressen Jagtvej 69. Men der er ikke kommet noget ud af det. Det er alle sammen blevet nedstemt. De københavnske politikere vil ikke røre ved den her sag, og derved mener jeg, at vi er fremme ved en rømning. Fonden foreslog allerede før de her uroligheder, at man oprettede en hurtigt arbejdende gruppe med folk fra fonden, med folk fra kommunen. Det har I afvist. Hvorfor det? Men det er fordi, det hviler på den misforståelse, at kommunen har en forpligtelse i forhold til lige præcis den gruppe unge. Det har vi ikke, og det er jo ikke en politisk sag. Et hus er solgt, og det er sådan set færdigt. Selvom alle kan se, at det var en politisk manøvre, politikerne gennemførte for at slippe for det ansvar, de havde i en aftale. Men det er jo ikke en politisk manøvre at sælge et hus. Det er en fuldstændig regelret handling. Hey, we should be targeting ungdomshuset. Not ungdomshuset. It's hard with like the handle to get away. Come in! You can open the door. You can open the door. Come in! Okay, kigger jeg mod kameraet? Ja. Jeg skal lige sådan vide, hvor. I ungdomshuset er årsskiftet mere end nogensinde et skæringspunkt. Vi går ind i det nye år med en trussel hængende over hovedet. Flere personer i den offentlige debat har været i den opfattelse, at der er 2 forskellige grupper af unge her i ungdomshuset. En gruppe, der arrangerer koncerterne. En anden gruppe sidder sig nede i kælderen med sort tøj og styrthjelm på og venter på enhver anledning til at gå ud og slås for politiet. Der er ikke 2 forskellige grupper i ungdomshuset. Der er en stor gruppe af meget kreative og handlekraftige unge, der lever for at skabe en kulturel værdi, som kan komme alle til gode. Der er andre, der aldrig har skulle forklare sig. Hvorfor skal der være plads til et operahus, når der ikke er plads til en punkscene? Hvorfor skal der være plads til ejendomsmæglere, når ingen har råd til deres bolig? Hvorfor skal der være plads til fastfoodkæder, når der ikke er plads til vores folkekøkken? Hvorfor skal der være plads til de rige, hvis der ikke er plads til de fattige?
Når vi forlader dette år og går ind i et nyt, så lad os bruge lidt tid på at reflektere over, hvad det er for en København, vi vil have. Godt nytår. København er ved at blive til Herning. Altså. Det, der forsvinder, det er Christiania, det er ungdomshuset, det er børnehuset. Og det, der så kommer i stedet for, det er Fisketoget og Fields og Havneparken og Operahuset. Alting skal være smarte isbar og kaffe latte og smart tøj. Der er ikke nogen steder i verden, hvor folk ser så smart ud som i København. Det er bare sådan en facade, der bare glitrer og nedenunder det hele. Lige nedenunder facaden, så er der bare så super klamt og super meget vold. Og det er sådan, fordi at der er forskellige mennesker i vores samfund. Men hvis du hele tiden vil have det hele til at ligne hinanden, så kan du sagtens få det til at ligne hinanden. Men folk bliver stadigvæk med at være forskellige. Så enten presser du dem ud, eller så presser du dem ned. Og det tryk, det springer jo bare i luften på et eller andet tidspunkt. Ja, halløjsa. Vi kommer fra ungdomshuset. Vi har en aftale kl. 12. Okay, vi stoler ikke nok på politiet til, at vi tror på, at de advarer institutionerne den dag, huset blev ryddet. Og så har vi så taget det initiativ, at vi vil lave sådan en telefonkæde, så vi kan informere alle institutionerne med det samme. Ja, men altså, I er velkommen til at ringe, men det jeg hører, det er hele tiden, at I vil ikke gøre noget, og I er sådan... Vi er ikke ude på noget, vi er bare fredelige, ikke? Og nu siger du så, at nu vil der blive en konfrontation, så lyder det lidt på mig, ikke? Det er jo slet ikke derfor, vi er her. Det er jo ikke derfor, vi kommer. Vi kommer ikke for at diskutere, hvad der skal ske. Vi går ud og gør det her for at advare jer. Ja, okay. Og det er derfor, vi er her. Men når du advarer mig, så er det fordi, du ved, der skal ske et eller andet. Selv for, at I kan have sådan en plan B klar, eller hvad man kan det, ikke? Men det har vi også i forvejen. Ja. Altså, hvis jeg skal være helt sådan... personligt, privat, et eller andet, så synes jeg, at det er enormt anstrengende, det her. At der skal være det ballade, og jeg synes, at vi andre bliver også udsat for nogle ting engang imellem, og vi ikke får vores ting gennem, ikke? Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal mene om det der. Jeg synes, det er sådan lidt blandet, men det er selvfølgelig ikke det, I kommer for at diskutere, men det, du egentlig kommer for at spørge om, det er, om vi vil have med en telefonkæde eller hvad? Ja, altså det er nok, altså vi er ikke helt om det bliver en kæde, eller om det bliver sådan noget med, at vi sidder og ringer til alle institutionerne. Så vi kan det samme så udlevere et telefonnummer til jer, hvis I... Jamen, I er velkommen til at få et telefonnummer. Jeg har nogle forventninger om, at der vil blive ringet til mig fra forskellige kanter, hvis det er. Det kan jeg jo ikke garantere, men det er der ikke nogen, der ved. For første gang siger de unge fra Ungdomshuset nu, at de er parat til at forlade Jagtvej 69, men det er ikke uden betingelser. For de unge fra Ungdomshuset kræver nu, at kommunen forærer dem et andet ungdomshus, men det krav er nærmest umuligt for Ritt Bjerregaard at efterkomme, og hos Socialdemokraterne har man i det hele taget svært ved at tage de unges udmelding alvorligt. Der er ikke penge til alting. Og derfor har jeg ikke lyst til at bruge 15 millioner kroner på et nyt ungdomshus. Jeg synes, det er ærligt og redeligt overfor jer at sige, at det er den prioritering, der ligger. At jeg vil hellere bruge de penge på skolevæsenet i byen, end på at købe et ungdomshus. Københavns Kommune er forpligtet til at finde et nyt sted til de unge fra Ungdomshuset. Det har kommunen selv skrevet under på i en aftale fra 1982, og det kan de ikke løbe fra, siger en juridisk ekspert. Men kommunen afviser at finde et alternativ. Til alle, I kender. Datervej 63. Pres, altså. Der er mange. Hej, vi er på besøg i Blå Venner. Ja, jeg er inde i huset. Vi skal komme til Datervej 63. Man går ind ved Rentemestervej. Jamen, man kan ikke komme ind. Malte, man kan ikke. Altså, jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Altså, politiet kom sgu da før, de havde regnet med. Vil du lige tage den ro? Okay, jeg står herinde. Det er fandme ikke sjovt.
Jamen, du kan ikke bare ringe og sige, at de har vildt meget brug for noget koordination. Jamen, vi ved jo ikke for fanden, altså. Slap lige af, okay? Der er et kæmpe banner, der kan I se det. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre, fordi politiet har altså lukket det af, og jeg ved ikke, hvad vi kan gøre, men I skal bare få så mange hus. Hvis de prøver at komme ind, hvorhen skal vi så prøve? Det ved jeg ikke. Hvor skal de prøve at gå hen? Så skal jeg prøve at finde et eller andet sted, hvor de kan prøve at komme ind. Det kan ikke, fordi politiet kommer først. Bare sige, vi skal komme hen. Ja. Du må gerne komme hen. Der står så mange mennesker, politiet kan ikke gøre en skid der. Bare kom ind! Kom ind! Der er jo ikke en skid politi. Vi mangler flere af dem! Bare kom! Velkommen til jeres ungdomshus nummer 2! Kæft, hvor er det stort. Yes. Og som du kan høre, det er meget mediebevidste unge mennesker. Jeg tror, politiet har vurderet, at hvis politiet var blevet her, så var det blevet for voldsomt. Men er I villige til at tage en voldelig konfrontation, hvis politiet går på? Det synes jeg er uinteressant. Fokus det er, at der er brug for flere ungdomshuse. Sagen omkring Jagtvej 69 er gået i hårdknude, og det her det er på en eller anden måde en håndtrækning, hvor vi siger, okay, så lad os tage diskussionen forfra. Diskussionen er, der er flere tusind mennesker i Københavns Kommune, der mangler et sted at være. Der er masser af tomme huse. Hvordan vil I løse den konflikt? Ja, vi har lige taget pressekonference kl. 3. Altså, vores strategi i pressen er rigtig sådan spin-doktor-agtig. Og lige så snart de begynder at spørge om noget, der bare minder om vold, og hvordan vi forsvarer jer og gut, og hvad siger I til den 16. december og sådan noget, så siger vi, spørgsmålet er ikke, hvorvidt ungdomshus på Jagtvej skal brydes eller ej. Spørgsmålet er, at der skal være flere ungdomshus i København, og hvor de skal ligge. Så begynder vi bare at snakke om alt muligt andet lort, som vi gerne vil have ud, men som overhovedet ikke er svar på deres spørgsmål. Vores spin i pressen, det er hele tiden at holde fokus på, der er mange tomme huse i København, der er mange unge, der mangler et sted at lave ungdomshus. Derfor skal vi have nogle af de tomme huse. Mere snakker vi ikke om. Sådan at fokus ikke lander et eller andet sted, netop ude i de der latterlige brosten og alt det der fint, som er uinteressant. Hvad har der været meldinger fra politikerne? Det er svært at få det, hvad det er. Martin Geertsen siger, nu må dialogen stoppe. Hvad med Ritt? Ritt har igennem sin pressechef udtalt, at det virker ikke som om de unge ønsker en politisk løsning. Okay. Og så siger, Mogens Lønborg, som er leder af de konservative inde i Borgerøben, han siger, at han frygter, at det nu bliver sværere at rydde Jagtvej 69, fordi der er blevet åbnet en ny front. Er du klar på, hvad du vil sige til det sidste? Yes. Jeg siger bare noget med, at på lang sigt ønsker jeg mig en verden, som jeg synes er værd at leve i på alle steder i verden, for alle mennesker. Uanset hvad det er. Eller skal jeg sige det, eller hvad? Det er bare lidt, ja, det er lidt fæsen. Men jeg synes, det er fedt noget med et menneskesyn, der ikke er så fascistoidt. Det må man måske ikke sige. Det skal man ikke sige. Det skal man ikke sige. Hvor der er andre, hvor... Nej. På lang sigt ønsker jeg mig bare... Noget med... Noget med... Altså man, vores menneskesyn, det handler om at have tillid til hinanden, altså. At stole på hinanden. I stedet for alt muligt andet crap, altså.
Ja, velkommen til dig, Martin Geertsen, kulturborgmester i København. Hvorfor ikke give dem sådan et hus? Jamen, jeg synes, det er noget mærkeligt noget. Altså, her har vi 100-200 mennesker, som krænker grundloven, besætter en anden mands hus. Så siger man til politikerne og til skatteyderne, hit med pengene. Og den måde til et nyt ungdomshus, og den måde at føre dialog på, synes jeg ikke, man kommer nogen vegne med. Nu taler Martin Geertsen om pengene, og det må være politikernes fælles ansvar og vores allesammens fælles ansvar at understøtte alle kulturerne, i stedet for at bekæmpe nogen, som man tilfældigvis ikke kan lide. Den her sådan adfærd, som man har udvist, hvor man går ind på fremmed mands grund og bagefter siger, hit med pengene til et nyt ungdomshus. Altså, det er ikke sådan noget, jeg forbinder med ansvarlighed og evnen til at styre noget som helst, og slet ikke at tage ansvaret for et helt hus. Ja, så starter vi igen. Altså, sådan som vi ligesom har snakket om det, så er stemningen ligesom, at vi under ingen omstændigheder starter konfrontationen med politiet. Og det er totalt udelukket. Fordi at hvis politiet skal rydde det her hus, så gør de det. Og det kan tage 20 minutter, det kan tage 5 timer, men de gør det. På grund af situationen her på Nørrebro og København hele tiden. Dejligt røde, der er noget nyt start. Hvis jeg bliver slået på helt vildt voldsomt med en knippe, så er det klart, at jeg gør modstand. Men det er ikke det, jeg starter med, og det er ikke det, der er mit udtryk. Og det synes jeg, det er der, den ligger. Det skal være mere specifikt end det der, fordi der er for mange faldgrupper. Vi bliver nødt til at prøve at gøre, hvad vi kan, for at de ikke kaster gas, ikke? Så må vi spille. Hvordan ser det ud udenfor? Det, der sker udenfor, det er, at politiet står og kan ikke klare vores barrikader. Det virker som om, at der er 2 betjente, der prøver at kigge på det, og resten står og venter. Og udover det, der er ikke nogen optræk til hverken gasmasker, hjelme, så det er rigtig rart. Så står pressen og venter på, at der sker et eller andet. Jeg forstår ikke, hvad de venter på. Kan du spørge mig? Vi venter på slogan. Ja, det er slogan. Hvad vil vi have? Vi vil have Ungdomshuset nu og her. Hvad vil vi have? Vi vil have flere. Ungdomshuset nu og her. Hvad vil vi have? Vi vil have flere. Ungdomshuset nu og her. Hvad vil vi have? Vi vil have flere. Ungdomshuset nu og her. Hvis du ikke passer ind, så er det lige meget, om du ytrer din mening med fredelige aktioner, med glade happenings, med breve, med underskriftsindsamlinger. Uanset om du er 30 mennesker eller 3.000 mennesker, så er det fuldstændig ligegyldigt, hvordan du reagerer. Politikerne er iskolde. De bruger de fornødne magtmidler til at bekæmpe de folk, som ikke passer ind i samfundet. Men du og I har vel også et ansvar for, at den dialog kommer i gang, fordi den vi har forsøgt at komme i dialog. Igennem 7 år, specielt siden den 28. august, hvor dommen faldt, har vi forsøgt at finde en fredelig politisk løsning på den konflikt, der hedder, at der skal være et ungdomshus i København, som er brugerstyret. Alligevel er de der politikere, alligevel lytter de ikke til os. Den der superbrug kommer, så der er flankeside af jer, som er mindet på, at man bliver stjerner. Det er godt ud for dig. Ja, jeg kommer fra ungdomshuset, og jeg skal sige sådan lidt om, hvad vi har snakket om i ungdomshuset, der skal ske. Hvordan forholder vi os til den her rydningstrussel? Det, der sådan er at foretrække, det er, at folk organiserer sig autonomt, at folk organiserer sig selvstændigt. Gå sammen i små grupper og beslutte, hvad gør vi den dag, sådan at det bare går ud og gøre det. Altså har I nogen som helst sådan, grænser? Fordi jeg skal helt klart være med, og vi har planlagt om at holde nogle møder og sådan med nogle af de folk, jeg kender sådan godt og sådan noget, ikke? Men jeg har rigtig, rigtig svært ved sådan, altså folk der dør for eksempel, altså det synes jeg fandme alligevel er vildt, ikke? Og jo, det er en kamp vi skal tage, og det er krig på et eller andet plan og sådan noget, men hold kæft mand, mennesker der dør, altså det synes jeg godt nok alligevel er svært at sluge.
Det for mig, altså der er bare nogle folk, som jeg tror vil være villige til at dø for det hus. Og det ved jeg bare ikke, om jeg... Altså jeg har bare rigtig svært ved at forholde mig til det. Det er også derfor, vi siger, for eksempel er det helt reelt at sige, jamen alt, hvad der er militant, det vil jeg ikke være med til. Alt, hvad der er ulovligt, vil jeg ikke være med til. Og alt bliver værdsat, altså. Så længe at man kan se hinanden i øjnene. Der er en opfordring til, at det selvfølgelig ikke går ud over ens nabo eller børnehaven eller et eller andet, men altså, de møder os bare med de der uniformer og deres pistoler og alt deres grej. Og det er den seriøsitet, de lægger for dagen. Omkring det at være inde i huset, der er det sådan, at folk skal selvfølgelig være velkomne til at være inde i huset, men folk skal også bare være bevidste om, at det bliver ikke sjovt, og det er ikke ufarligt. Men folk skal være velkomne til at være inde i huset. Det her det er sådan en kælderetage adskillelse. Har I lagt en konkret strategi for, hvordan hvis man går ind der, så er det den afdeling, så lukker man det, så åbnes der der, så er der nogen, der kan stå der og hive der og de ting der. Det er jo sådan vigtigt for os, fordi altså, det politiet det er selvfølgelig at komme ind, hvor vi er mindst vælgerne, ikke? Og det mest logiske og det første scenarie er selvfølgelig, at vi regner med, at de kommer nedefra, om altså eftersom det er det, de regner med, vi regner med, så må vi kalkulere med, at de kommer et andet sted fra også, og det vil sige, at vi skal kunne virkelig så skal vi kunne lukke alle barrikader, ikke? Fra begge sider. Jasminris og vand. Det er jo også et scenarie, selvom det ikke er det, vi regner med, men hvis vi skulle ende med at blive i en belejringssituation med lukket vand og det ene eller andet. I dag blev 2 autonome varetægtsfængslet for urolighederne tilbage i december. Hvad har det betydet for stemningen i bydelen i dag? Den er meget, meget anspændt, fordi at der var tale om såkaldte præventive anholdelser, altså anholdelser, hvor man forsøger at tage nøglepersoner fra ungdomshuset ud inden en rydning. Så der gik en sms-kæde i gang om, at en rydning var nært forestående. Der gik rygter om, at betjente skulle være hentet ind fra Jylland og fra Fyn. Det viser noget om, hvor anspændt atmosfæren er, og i hvor høj grad både de unge herinde, men bestemt også deres naboer, holder vejret lige nu. Da vi først flyttede ind, så var der nogle gamle besætter, der gik og prøvede os. Det var dybt uroligt for os, fordi de var bange for, at vi skulle få kulder. Og vi var alle sammen sådan, slap af. Så sidder man 4 måneder senere, så kan man måske godt forstå, hvad det var, de snakkede om. Eller i hvert fald bedre. Ja. Hvor fanden er vi henne, mand? Jeg tænker på sine gamle klassekammerater fra folkeskolen eller sådan noget andet. Om hvad de går og laver. Som helt almindelige mennesker. Hvad laver du? Vi sidder inde i et stort hus. Psykopat-barrikaderinger og venter på, at vi skal i krig med nogle politibetjent. Vi er jo ikke soldater eller sådan noget. Og vi er ninjaer. Vi vil enormt gerne være ninjaer. Ja. Men jeg mener bare, at vi er jo bare unge mennesker eller sådan. Og selvfølgelig har vi mange af os været i situationer, hvor vi har blevet konfronteret med politi, men jo aldrig på det her niveau. Nej. Bare det, at du kan sidde og snakke med en af dine venner, som om natten har haft et mareridt om, at de blev skudt under en rydning af ungdomshus. Ja. Men jeg har da godt også været på vej afsted flere gange. Så kan man ikke rigtig finde ud af det alligevel. Præcis. Så har jeg også. Jeg prøvede at tage et sted hen for at sove, hvor jeg endte med at måtte stå op og tage mit tøj på og tage tilbage og sove her, fordi nej, hvad nu hvis det skete i nat, lige den nat, hvor jeg har valgt ikke at være der, ikke?
Jeg har ikke lyst til at gå ud på gaden med en hjelm på mit hoved og et jernrør i hånden. Og vide, at nu går jeg ud, og så bliver jeg måske skudt. Altså. Eller måske bliver nogle af mine venner skudt, og måske så invaliderer jeg en betjent, eller hvad fanden, altså. Det har jeg ikke lyst til, altså. Men på den anden side, ikke, så har jeg virkelig bare heller ikke lyst til at lade det her ske, uden at gøre modstand, uden at vise, at det er fucking ikke i orden, altså. Og på lang sigt, så er det bare sådan, måske har vi ikke noget hus om et halvt år. Hvad fanden skal jeg så lave? Altså, hvor skal jeg gå hen? Så bliver mit liv væsentligt mindre værd. Man får altid at vide af sine skolelærer og sine forældre, at man skal gøre det på den rigtige måde, og man skal tale pænt, og man skal være diplomatisk og demokratisk, og man finder jo en løsning på konflikten. Og det tror jeg fandme, der er mange af os, der har lært og godt kan se, at det er fornuftigt, for det er det jo. Men når dem, der så sidder på magten, ikke spiller spillet, som de burde, hvad skal vi så gøre, altså? Så er der heller ikke nogen mulighed for, at vi spiller det spil. Det svarer til at sidde og spille Matador med nogen, og de snyder hele tiden. Så på et eller andet tidspunkt, så tager du bare spillet, og så smider du det bare ned på gulvet, og så er det slut, så spillet slut. De der folk, der sidder inde på rådhuset, de har ikke ønsket
og spille et demokratisk spil med os. De har ønsket at knuse os. Det er det, de har ønsket fra start til slut. Og der, hvor jeg står i dag, så har jeg da også sådan, jeg har ikke lyst, jeg skal ikke spille noget spil med dem. Jeg skal bare ødelægge dem. Jeg skal ødelægge deres system og deres spil. Siden Ungdomshuset på Jagtvej blev ryddet, er antallet af dem, der kæmper for et nyt, blevet langt større. Hvem er det, der kan lave den løsning? Jamen det er jo overborgmesteren. Det er jo altså Københavns Kommune, kan man sige, et flertal bag ved overborgmesteren. Det er Københavns Kommunes problem. Den eneste, I skal tale med, det er fucking det Bjergård. De seneste måneders mange konfrontationer med tilhængere fra det tidligere ungdomshus har slået bunden ud af budgettet hos Københavns politi. Og konsekvensen bliver, at indsatsen mod vold, narko og prostitution i hovedstaden nærmest lukker ned. Det får i dag flere Christiansborg-politikere til at kræve, at overborgmester Ritt Bjerregaard nu finder en løsning på problemet. Nu skal vi jo først og fremmest se, om vi kan finde et sted, og der er god vilje fra alle sider, og det er jo sådan set det vigtigste. Og vi stemmer om oprettelse af et ungdomshus i Københavns Kommune. Og vi starter afstemningen nu. Og dette er godkendt med 35 stemmer for og 10 imod.